Men hun er jo så fornem og bor på et slot. Jeg bor i en æske, og den er vi 25 om. Men måske kan jeg bare sidde lidt her og kigge på hende. Er det en hat eller sådan noget? Ellers er det ulovligt. Og du kan komme i fængsel. Men jeg kan ikke styre båden. Jeg ved ikke, hvordan man stopper den. Stop så! Stans i lovens navn! Altså, så sejlede
sejlede jeg videre, fordi jeg ikke kunne finde at styre på det. Og så endte det med at blive slugt af en stor fisk. Det er pænt mørkt, og det er sådan, at lys igen, når jeg er tilbage her på bordet.